for The X Roomescape. Det var Vi er stadig på Roomescape. Det var ikke så. Vi har også fået en fireving med os. Den ligger lige på den. sådan der længere og længere ned. But we are in das summer house. And we have a little dog with us. Hej Luca. Luca gider ikke. Luca er bare sådan, hello friends. Hun har lige været i fængsel. Nå ja, Emily lukkede hende lige ind på værelset. Jeg vil bare sige. Emily spurgte dig, om døren var lukket, og du var sådan, nej. Ja, Det er og fordi, så jeg jeg havde blev tænkt seriøst på offended over, at jeg overhovedet ville tro I det. did not get offended. I did Yes, you not. did. No, I did not. Yes. Now she gets offended. Men vi vil lave en lille læse. Det lyder meget klamt. Det lød Læse. virkelig. Læsevlog for sommerhuset. Og Hvis vi kommer til Jeg har læse. overhovedet sagt, at vi er i sommerhus. vi er i sommerhus. Det sagde han. Vi er i min morfars sommerhus på Marielyst. Jeg troede, du sagde Thank min you. mobbers. No, my morfars. So thank you for sponsoring the Roomescape. We don't have any money. Og we don't have any money. Vi skal være her. Vi kom i går aftes, lørdag. Vi skal være her søndag i dag, mandag, tirsdag, og så skal vi hjem onsdag. Så vi sådan har 3 hele dage. Jeg føler, jeg har pakket mange bøger til de 3 dage. Og så er der så, hvad han og Emily har pakket. Jeg vil bare sige, det er ikke mig, der har pakket dem. Sofia, vi har lige mange bøger med. Har I det? Ja. Mine er bare tykkere. Ja, men der er sådan en forskel på, sådan, hvad man sådan kan læse, nu at læse. Ved du ikke helt, hvor du skal lægge dig hen? Ja, Du kan bare lægge dig hen. op til mig. Men det er ikke fordi min stak er sådan... Det her, det er min stak. Altså, den føler jeg er lidt ambitiøs, men det er ikke fordi, det er sådan de mest spændende bøger, fordi... Ej, det lyder mega... Ej, jeg glæder mig til nogle af dem, men det er bare sådan... Ja. Men det er mere... jeg skal på udveksling her til september, så jeg har lidt et mål om at sådan få læst de fleste af de ulæste bøger, jeg har. Så jeg lidt ved, om jeg skal pakke dem ned, eller om de skal ind på bogreolen, eller om de bare sådan skal videre til et nyt hjem. Så den her One, det er sådan en roman i sådan en digtform. Altså jeg tænker, den er meget hurtigt at læse. Fordi... It's very good. Good to know. Jeg købte den, som man måske kan se på den der streg, til Politikens bogsalg sidste år. Så jeg købte den meget billigt, for jeg tænkte, ej, den skal jeg læse, og så fik jeg tydeligvis ikke læst den. Så det må være nu. Jeg tænker, den er i hvert fald let og hurtigt at komme igennem. Den handler om siamesiske tvillinger. Ah. De er i hvert fald bundet sammen. Ikke bundet. Ja, you know. Nå, men jeg har lige læst den. Du er så cute lige nu. Bare sådan en Det ballfylder. er sjovt. Altså, ingen sommer uden Colin Jeg Hoover. skulle lige til at sige det samme. Har jeg kun dårlige Colin Hoover-bøger tilbage? Ja, desværre. Det her... ved du vel ikke. Du har jo ikke læst den. Nej, men jeg har jo læst etteren. Nå, det Slam tog også, for du læste Slam der til dine bøger. Slam, det er jo den bog, jeg troede, der ville være en forbidden romance med en college-studerende og hendes lærer. Det viste sig så bare at være en high school-studerende og hendes lærer. Men det her Colin Hoover valgt at skrive hele 3 bøger om. Og ja, jeg læste lidt på bagsideteksten med vores nye roomie, og hans nye roomie. Og vi sådan jokede lidt om, at der på alle bagsideteksterne lidt står det samme, fordi det er sådan lidt, ej, de var så glade for hinanden, men nu er de gået fra hinanden, men så finder de sammen igen. Så sådan, jeg regner med, det der kommer til at være plottet. Er det Fallen-serien? Ja, truly. Det her, det er faktisk en, jeg sådan glæder mig til at læse. Ved så godt nok ikke lige, om jeg kommer igennem sådan, det her, det er faktisk en reel e-bog. At det er slemt også, men det kan ikke huske, så det er sådan lidt noget andet. Det er, jeg har det fucking fint af Luna Harley, som jeg fik som anden eksemplar for et stykke tid siden. Og jeg ved ikke så super meget om den anden, end at den vist handler lidt om sådan en psykisk sygdom. Der har det fucking fint. Ja, hun har det fucking fint selvfølgelig. Men jeg har hørt ret godt om den her bog, for dem, der har læst den, så I have good hopes for this one. And then I have 3 graphic novels. Jeg må lidt sige, at jeg har, hvad jeg overhovedet med til. Jeg tror, det er 4, 5, 6, jeg har med. Og de er jo meget hurtigt at læse, kan man sige. Fordi jeg fik bog 9, tror jeg, Amulet 9 af Alvilda. Eller vi fik den som sådan en fælles anden eksemplar. Gjorde vi det?
at det regner jeg med. Nå, okay. Det tror jeg. Så læser du den. Det er så Ja. Ja, og jeg synes... Nu kan jeg ikke lige huske, hvem der har sagt det, men jeg synes, jeg kan huske, at jeg har læst den godt om Amulet on the internet. Og så er jeg men så er det fint nok. Så har jeg 9'eren, hvilket selvfølgelig er lidt irriterende at have den aller sidste bog i serien, men så kan jeg bare låne resten af serien på biblioteket, hvilket these er biblioteksbøger, faktisk lidt klamme og rørende. Og som altid er de ikke altid slet fedtede. Kommer vel an på, hvor gammel Vi har vi ikke alle sammen arbejdet som bogopsættere? Nej. Okay, men vi har. Ja. Havde du ikke også sådan sorte fingre efter en vagt, fordi Jo. bøgerne var så beskidte? Det har man altså også i H&M. Og det var... Ja, men det her var bare på en helt speciel måde. Altså, jeg har... Det er sådan et helt bestemt lag, at det her det er bare bakterier. Ja, man skulle bare vaske de fingre. Ja. Men jeg har også... Altså, jeg kan... Ja. Gode tider. Nej, det var fordi, jeg kan huske, der var sådan en bog, som var fedtet. Det var sådan en Kama Sutra-bog. Hvor jeg sådan havde... Det er og den også blev fedtede lånt. mennesker, der låner det. Ja, den blev lånt sådan overraskende tit. Jeg ved ikke, om det var overraskende, men da jeg var 14, så var jeg i hvert fald sådan, hvorfor låner de den hele tiden? Well. Jeg har læst de første 3 bøger om lidt indtil videre. Jeg vil sige, jeg er ikke fan af serien indtil videre. Det kan da godt være, at den bliver bedre. Jeg synes, det er meget weak worldbuilding, og så er det bare sådan en rodplot. Men de er hurtige at læse, så jeg kommer nok til at læse dem til bogen 9. Altså, jeg burde næsten kunne se, sådan, Luca ligger bare som sådan en ball of fluff på Emily lige nu. Like, look at that cuteness. That is so cute. Men det er de bøger, jeg havde taget med. Og jeg har faktisk også Mikado. Det er sådan, man siger det. Jeg har lyst til at sige Mikado. Mikado-mennesker har jeg også med. Ligger et eller andet sted. Den er jeg i gang med allerede. Men jeg tror lidt, jeg kommer til at kaste mig over dem her først. But that was my books. So, what about you guys? Nej, jeg har bare lige en historie. Jeg har også først. min Kindle med. Og det er jo unlimited books, kan man sige. Ja. Så jeg vil bare sige til at starte med, jeg pakkede til det her på sådan der mindre end 10 minutter. Så er det imponerende, du har nået at finde sådan en bøger. Men det er fordi, jeg har haft dem stående i stakke. Fordi at jeg ligesom, eller jeg havde en stak sådan, bare med folk bøger, jeg ikke har læst endnu, ikke? Som jeg så har købt og sådan noget. Eller lånt og whatever. Ja, så det er, sådan, det er den tilgang, jeg går til, når jeg låner bøger fra andre, så sådan whatever. Ej, men ja. Så jeg, og jeg vidste, at vi skulle læse, og, sådan, og jeg tror lige, jeg nåede måske at se Hannas reel, med hvor mange bøger hun tog med. Og så var jeg bare sådan, samtidig er jeg mood reader, så jeg kan godt lide at have lidt... Gotta match the energy. Ja, men jeg kan godt lide at have lidt at vælge imellem os. Og jeg vidste ikke helt, hvad viben var, fordi jeg havde ikke tid til at tænke over det. Så jeg har taget ret mange bøger med. Og så vil jeg sige, at det heller ikke er mig, der har taget dem alle sammen med. Fordi... That's a glance. Nej, fordi hvis I har set Hannah's Reel, så har I måske set, at vi hen over sommeren skal genlæse Throne of Glass. Ja, det er dem projekt. Ja. Og for jeg har ikke læst dem i 8 år. Eller... Holy moly. Har de været... Har sådan hele tiden udgivet? Nej, det har den ikke, fordi den sidste, tror jeg, kom i 18 eller et eller andet, måske 19, så har jeg læst den der. Men det er bare, jeg startede på dem i sådan 16. Så der er også sket meget med mig siden. Så, Jeg læste den i 22. Ja. Ja, og der havde jeg tænkt, at jeg måske skulle have en med. Altså sådan en Throne of Glass. Ja, og så spurgte Hannah, hvor mange vi skulle have med af dem. Og så skrev jeg bare max 2. Jeg føler, det her det er defamation law. Du sender bare et, så må vi se, hvem der vinder. Jeg sagde max 2, for jeg var sådan, at de er ret lange, og det er sådan, ja. Og så var Hannah sådan, at hun havde tænkt 4. Og det skal lige siges, at jeg har faktisk ikke dem alle sammen. Jeg har dem kun fra 3'erne op, tror jeg. Fordi jeg var sådan der, alt før Rowan er ikke relevant. Og jeg havde allerede lånt 1'eren fra Sofie, så den havde jeg pakket, og så bad jeg Sofie om at tage 2'eren med. Jeg vidste ikke, og så bad Hannah mig om at tage Assassin's Blade fordi med. vi havde aftalt, at vi tog 3 med, og jeg vidste ikke engang, du ejede den. Men jeg ejer ikke Assassin's Blade. Jeg ejer bare 3'eren. Nå, nu fik jeg lige en big rule change. Ja,
Men så... jeg forced your hands. Ja, så kan du ikke... Ja. Så... Take the goods. Så jeg har fucking mange bøger. Også fordi, at så havde jeg ikke overblik over, hvor mange jeg egentlig havde med. Fordi jeg bare proppede nogen ned. Jeg har sådan en minikuffert med. Og så proppede jeg nogen ned i minikufferten. Og så proppede jeg nogen ned i min, hvad kan man sige, håndbagage. Rygsæk. Så det blev lige pludselig, da jeg så pakkede dem ud, så var jeg sådan der, wow, der er mange. Fordi Sofie så også åbenbart havde 2 bøger med til mig. Og jeg har min Kindle. Så hvis vi bare lige... Okay, så jeg har Throne of Glass. Og Crown of Midnight. Og Assassin's Blade. 3 dage, venner. Dem har jeg lige fortalt om. Ja, og det er også det, jeg har Jeg ikke... har i 5 dage. Men Ej, det Hanna, er vi ikke. vi Den kommer ene ned dag den har ene vi dag, brugt. tager hjem den anden dag. Men man kan godt læse på vejen hjem. Ja, det kan Bare på vejen herover. Indtil videre har vi ikke læst. Så, og jeg vil bare sige, det her... Jeg havde måske planer om at læse etteren. I'm sorry. Og så har jeg også den her med. de er knækket? Ew. Ja. You gotta speak up, Har I girl. set, Så hvor har flot de jeg- er knækket? Er det ikke smukt? Jeg ved ikke, om I kan se det. Det er meget lige, siger jeg bare. Så har jeg faktisk den her, som jeg også har læst for dig. Jeg vidste faktisk ikke, jeg havde taget den med. Shadow Daddy. A Shadow in the Ember af Jennifer L. Armentrout. Nictus. Ja, og det er jo faktisk, fordi jeg har brugt et år på at læse den 3. i From Blood and Ash. Og det var fordi, at den blev sådan lidt i midten, hvor det var sådan, og så tager de herhen, så tager de herhen og sådan noget. Men så til sidst blev den rigtig spændende, synes jeg faktisk. Jeg vil ikke komme med nogle spoilers. Så sådan der, den her har jeg faktisk lyst til at læse. Men det er jo ikke engang 4'eren. Det her det er sådan en spin-off-serie. Yes, it is. Men, og det er endnu en kæmpe bog. Altså, de er alle sammen sådan 600 sider. Men der er æseløer i, siger jeg bare. Okay, Ew. jeg tror, jeg får noget Luca-pels i munden. Ja, men du sad også og sådan... Slikket på en? Nej, men den måde slog i hendes pels på, det fik lidt nogle hår til at flyve, kan jeg godt se. Nu får du det til at lyde Jeg har det på også bare YouTube, her. som om Emily slår hunden. Ja, tak for det. Hvad med resten af din bunke? Du klappede hende bare lidt hårdt. Tak. Ej, du har faktisk sådan her tyk. Uha. Nå. Ja, og så har jeg... Og det her, det er jeg faktisk lidt stolt af. Det var fordi, at jeg tror, jeg tog dem her med, fordi jeg tænkte på, dengang vi lavede døgn med bøger, hvor at jeg gerne ville læse romance, men jeg ikke rigtig havde nogen romancebøger. Og nu kan man sige, nu har jeg også min Kindle, så jeg ved ikke, hvorfor jeg skulle gøre så meget ud af det. Men nu har jeg en masse romancebøger, som jeg kan læse, men jeg kommer jo ikke til at læse alt det her på få dage. Nej, det er det bog med Gaffney der. Nå, så først har jeg Only and Forever, Very good. som er sidste bog indtil videre i The Det er den Bergman. sidste bog. Ja, men jeg tror, hun har talt om, hun vil gerne skrive en om forældrene, faktisk. Men det er ikke en spin-off. Jo, det bliver det nok. Men ja, det her er den sidste i Bergman Brothers, som jeg også har... Jeg ved ikke om... Jeg har ikke talt om den før på YouTube, men jeg taler om den på Instagram, tror jeg. Ja. Og så har jeg den her Done and Dusted af Lila Sage, som er en sådan cowboy small town romance, og jeg har haft den sådan i også et år. Eller jeg tror det var fordi jeg læste Chestnut Springs af Elsie Silver sidste sådan august-september. Og så manglede jeg noget cowboy halløj, og så jeg den her, så købte jeg den, og så fik jeg bare travlt, så har jeg aldrig sådan læst den. Udover i starten af den. Og nu ved jeg, ja, og nu har alle andre på Instagram bare læst den. Jeg vil bare sige, at jeg var first mover. Det er meget vigtigt. Men jeg læste 95 sider, men jeg tror, hvis jeg skal læse den her, så skal jeg starte forfra, for jeg kan ikke huske det eneste ord af den. Undskyld. Okay. Voldsomt menneske. Så har jeg Next to You af Hannah Bonham Young, som også har skrevet Out on a Limb. Er hun mormon? Nej. Er det hendes navn, du går ud fra, eller hvad? Mm. Ud fra de bøger, hun skriver, så tror jeg i hvert fald, hvis hun er mormon, så er hun eks-mormon. Okay, jamen, Og jeg tror ikke, hun er mormon. Okay. Hvad er Nej, men det er Young, fordi, eller hvad? nej, det er fordi, der er en person inden for mormonismen, der hedder Brigham Young. Ja, så jeg Brigham ved- Young, ligesom deres universitet. Ja. Mm. Jamen, min hjerne er toget. Nå, fair. Don't listen to me. Nå, men hun havde skrevet Out on a Limb, som vi har snakket om. Jeg tror, Ja. måske skal du Good, tale good, lidt good. om den i vores et døgn med bøgerblog. Jeg tror ikke, du læste den der, men Nå, jeg læste den dagen efter. Ej, fantastisk bog. jeg har fået mere pels på her. I'm sorry.
too much fur. Du sagde, hun ikke fældede. Jeg sagde, at hun fældede en lille smule, når man børstede hende. Nå, ja, du kan ikke tåle Men du har tydeligvis ikke børstet hende. No, excuse me. Nå, jeg ved ikke, det er også en romance. Var det den? Ja, så har jeg den her. Just for the Summer af Abby Jimenez. Yes. Ja, vi læste yours truly i vores Goodreads Choice Awards læse challenge. Ja, og så har jeg set meget om den her, og jeg vil gerne læse den. Du har læst den, og var positiv. Nej, jeg kunne virkelig godt lide den. Ja. I gave it 5 stars. Men jeg har hørt, den er meget sørgelig. Altså folk regner med, at de får sådan et easy summer read. Og jeg tror også... Ja. Men det var også derfor, at jeg egentlig pakkede den. Fordi jeg var sådan der, sådan et easy summer read, hvis vi skal på stranden eller sådan noget. Nej. Så nej. Og nu er det bare dårligt vejr. Ja. Ja, det regner i dag. Det er dejligt. Ja, så det var, hvor meget på 8? Det var Emilys 3 dage i sommerhus, det her. Plus en Kindle. Og indtil videre har jeg kun læst sådan en lille smule på min Kindle. Jeg vil godt lige starte med en disclaimer, at jeg low-key tror, jeg har feber lige nu. Så hvis jeg prøver. Skal jeg tage det Furborn, eller vil du godt have det pils? Du må gerne tage det Furborn. Så bliver hun bare sur på dig. Hun er sådan, nej, jeg burde lige lægge dig. Ja. Jeg elsker, hun bare nærmest frøs i kroppen. Nå. Jeg har 6 bøger med, ligesom Sofie. Ja, det er rigtigt. Jeg har også 3 Fun of Glass bøger med, fordi jeg er åbenbart delusional. Luca følger med. Kan du lide Sarah J. Maas, Luca? She's too young. Og jeg har også med til at notere i dem. Er hun 4, eller hvordan er det? Ja. Nu tager hun vel. Hvorfor ser hun så forurettet på mig? Nå. Fordi jeg flyttede hende for hjemme. Okay, og udover de 3, så har jeg Influential med, som jeg købte til sidste sommer. Den handler om en eller anden pige, der hedder Ormond. Okay. Og hendes mor er internet famous. Så det er hun nok også. Det er derfor, hun har det navn. Ja, hendes Instagram er The Real Almond Brown. Is it about being brown? No, it's about being influential. It's really pretty. Så er det Story Life of A.J. Fikry. Fikry. Som jeg har ikke fået den af My. Jeg har købt den, fordi My anbefalede den. Jeg har også læst den. Ja, den er det ikke sådan... Ja, så er det også i går. Ja, det ser men for mange år siden, der var 14 eller sådan noget. Ej, er den så gammel? Det tror jeg. Jeg tror også, den er af samme forfatter, som har skrevet Tomorrow. Jeg blev virkelig fornærmet med mig. Og den kunne jeg ikke rigtig så godt lide. Jeg kunne heller ikke lide den. Men nu må vi se. It's pretty cute. Og så har jeg taget anmeldereksemplarer. Hashtag. Ja, hashtag gifted. Den magiske boghandel, den sidste bogvandrer med, for at have noget på dansk og til børn. Fordi... Nej, jeg fandt min elastik. Ej, undskyld, det var virkelig ikke... Ja. Nå. Den er forblødet. But that's cute. Nu har jeg brugt al tiden indtil videre på at sove, så... Nå, men mig, Emil, jeg har heller ikke læst. Har I bare snakket sammen, eller hvad laver I? Det er så lang tid sov du slet ikke. Jeg føler, jeg sov i sådan 3 timer. Ja, det gjorde altså, vi ryddede af og vaskede op, og så gik vi på toilettet og gjorde os klar, og så sådan... Og så vågnede jeg. Og så snakkede vi. Hvad går I til gengæld først i gang med? Jeg vil lige tror vente godt, den op. Du kan ikke engang huske, hvad du var med. Jeg tror godt, jeg kunne finde på at gå i gang med One. God idé. Til at starte med. Altså, jeg gik jo faktisk... Eller jeg gik ikke i gang, men i morges, der vågnede, så læste jeg bare på min Kindle. Fordi jeg havde lyst til at læse, men jeg kunne ikke lige overskue det der med at skulle holde en bog og bladre i den og sådan noget. Ja, jeg ved ikke helt, hvad jeg skal gå i gang med. Jeg tror lidt, jeg havde overvejet. Altså enten Throne of Glass, fordi vi skal, og jeg har 3 af dem med. Det var dig, der godt ville læse dem sammen, Emilie. Jeg vil gerne læse dem. Men det er jo ikke, fordi vi har travlt. Nej, det er det. Men den eller Next to You. Ja. Altså igen, jeg vil bare have mange med, fordi jeg traumer for den gang, jeg i en hel uges ferie kun så Vampire Diaries 1 med, og læste den første dag, og læste den sådan... Ja. Jeg genlæste den 5 gange på en uge, eller sådan noget. We've all been there. Altså jeg har også været nødt til at låne bøger af andre. Min mormor var sådan lidt, låne den her, sådan, nej, jeg læste bare den samme igen.
Men ja, Front of Glass, eller... Eller den der Next to You, fordi den føler jeg kunne være sådan nem måske at komme igennem på en måde. Altså, det er Own and Forever der også. Ja. Og den er du egentlig også gået i gang med. Ja. Så det kan også være, at den er lidt lettere at komme i gang med. Jeg har faktisk 50 minutter tilbage af en lydbog. Det kan være, du skal starte med det. Det er nok også det, jeg vil lige nu. Men det er Five Survivor og Holly Jackson, fordi jeg er blevet obsessed med, hvad hedder det, crime? Thriller? Ja. No. YA thrillers. Men jeg skal bare høre den færdig. Jeg må ikke begynde på nye YA thrillers, mens vi er i sommerhus, fordi ellers så bliver jeg brændt ud. Fair. Ja. De er lidt uhyggelige. Altså, jeg synes, det er uhyggeligt nok at høre hjemme i lejligheden, hvor jeg ved, der ikke er nogen, der kan bryde ind. Eller det kan de godt, hvis de prøver, men altså, det gør de jo ikke. Jeg tror ikke sandsynligheden for, at folk de bryder ind på Marie, er så større end i København. Jeg tænkte over det. Nej, men vi er i stueetage. Ja. Det er vi. Der er faktisk ikke rigtig andre etager i det her hus. Det er godt, vi har en farlig hund med. Og det skal lige siges, det er vildt dårligt vejr. Altså, vi havde regnet med, at vi skulle på stranden og alt muligt, men sådan, det regner. Det er koldt. Men ellers så vil jeg begynde på Front of Glass. Ja. Men det er jo også godt, eller det er faktisk perfekt vejr til faktisk bare at sidde i stuen og med sine dyner og læse nogle bøger. Og jeg har taget varm kakao og flødeskum med. Ja, det kan han ikke. Der er havrekakao. Jeg har specielt den lille. Hvor mange gange skal jeg sige? Jeg troede, den var til dig. Det ved jeg. Nej, jeg sagde det i går, at du godt måtte nice. drikke sådan. Ja. Vi skal også lige have luftet Luca hen og købe noget mad. Det er rigtigt. But that's for later. For now, it's reading. Luca, det er en fugl. We don't knurre. That's uhøfligt. Der var en blåmejs ude på altanen. Jeg ved ikke engang, hun kan se den derfra. Do you have anything more to add? Vi skal også se Forræder. Hvis vi kan få TV2 til at virke. Det er sådan noget forfærdeligt Apple TV, jeg hader. Altså, den her fjernbetjening. That's the devil. That is the devil. Så rigtig hårdt. Ej, men sådan en Apple TV. Ja. Men jeg kan sådan lidt låne min morfars Apple. Hvis det fungerer, så kan vi logge ind. TV2. Ja, jeg TV2. Og ellers så kan vi se det på min computer. Det havde jeg slet ikke overvejet. Det var lidt creepy, det der. Nej, det var bare sådan, det går et år, så det var Lots to do. See you later. Bye bye. I just haven't met you yet. I might have to wait, I'll never give up. I guess it's half timing and the other half's luck. Wherever you are, whenever it's right, you'll come out of nowhere and into my life. And I know that we can be so amazing. And baby, your love is gonna change me. And now I can see every possibility. And somehow I know that it'll all turn out. And I know someday that it'll all turn out. You'll make me work so we can work to work it out. And I promise you, kid, that I'll give so much more than I get. I just haven't met you yet. I might have to wait, I'll never give up. I guess it's half timing and the other half's luck. Wherever you are, whenever it's right, you'll come out of nowhere and into my life. And I know that we can be so amazing. And baby, your love is gonna change me. And now I can see every possibility. And somehow I know that it'll all turn out. And I know someday that it'll all turn out. You'll make me work so we can work to work it out. And I promise you, kid, that I'll give so much more than I get. I just haven't met you yet. Ej, Curly. I might have to. Vil du
Hvordan føler I, det går i minigolf indtil videre? Altså, jeg synes jo, det er lidt uretfærdigt, at Sofie hun har spillet det her måske 20 gange før. Det tror jeg, det er lavt sat. Ja. Jeg føler faktisk også, at jeg burde få minuspenge på den gode måde for at snakke tysk. Ja, for der var nogle tyskere, der var ved at tage vores bane. It's gonna change me, and now I can see every possibility. Somehow I know that Luca, der bare er Dora the Explorer over here. Er du klar, Luca? Sidste hul. Og Luca er bare sådan, can you please be done with this shit? Nej, hun har hygget sig. She had the time of her life. Lidt noget siden har hun knukket sig. I just haven't met you yet. Skal lige vise, hvad for en tavle jeg har fået med. It is. I might have to wait. I'll never give up. I guess it's half timing and the other half's luck. Wherever you are, whenever it's right, you'll come out of nowhere. Det er dejligt. They are pretty cute. Baby, your love is gonna change me, and now I can see every possibility. Altså den der pind er en struggle. Den er også lidt svær at veje med. And I know someday that it'll all turn out. You'll make me work so we can work to work it out. And I promise you, kid, that I'll give so much more than I get. I might have to wait, I'll never give up. I guess it's half timing and the other half's luck. Wherever you are, whenever it's right, you'll come out of nowhere and into my life. And I know that we can be so amazing. And baby, your love is gonna change me, and now I can see every possibility. Det er sådan den her gode kameravinkel. Også inden finalen for Frederik Luxe. Du ligger bare og chiller i alle dinerne. Bare lige så du ved det med det samme, men lige så du mønstrød. Og Ja. jeg er bare okay. I just haven't met you yet. Emily and Luca and the bus. She is not pleased. I guess it's half timing and the other half's luck. Wherever you are, whenever it's right, you'll come out of nowhere and into my life. And I know that we can be so amazing. And baby, your love is gonna change me, and now I can see every possibility. Somehow I know that it'll all turn out. You'll make me work so we can work to work it out. And I promise you, kid, that I'll give so much more than I get. I just haven't met you yet. Look at her go. We are wild child. I might have to wait. Traveling I'll over never the sea to give find us. up. I guess it's half timing My and the love, other half's luck. I've waited for you Wherever you are, so long. whenever it's right, you'll come out of nowhere and into my life. And I know that we can be so amazing. And baby, your love is gonna change me, and now I can see every possibility. And somehow I know that it'll all turn out. You'll make me work so we can work to work it out. And I promise you, kid, that I'll give so much. Oh, hello. Hello. Sarah. Oh, you feel like Yes, exactly. That's why I was like, hello. Meanwhile, sidder jeg bare her med min gode kop mælk. she needs some milk. I needed to use the rest of the milk. Vi Ej, oh my god.
Men det skal How vi to se. work with these men. Vi er færdige med hinanden. This is a breakup video. Det er The Try Guys, de sidder i sofaen. Ej, vi skulle have lavet en breakup video, da Emily flyttede. Truly. Overskriften, there's something we need to tell you. Ja, så vi er stadig venner. Well, Hello. vi har vores sidste formiddag i sommerhuset. Ja. We are leaving in like 40 minutes to go to my mother's house, so she can drive us to Debania. Men vi vil lige lave en lille læse-update, inden vi skal hjem til København igen. This is gonna be humbling. Jeg vil bare sige, at jeg troede, vi skulle lave et døgn med bøger. Og det gjorde vi altså ikke. Ja, og det gjorde vi altså ikke. Og derfor, fordi sidste gang vi lavede et døgn med bøger, der læste jeg sådan mange bøger, ikke også? Så det vil jeg bare sige, det var derfor. Vi lavede et døgn med søvn. Ja, altså som sagt, vi var her i 3 sådan hele dage i sommerhuset. Og Hanna, hun blev så lidt syg, så hun brugte Den første dag på at sove. præcis på sofaen hele dagen. Det var en god dag. Ej, det var det. And you were also feeling chronically ill. So you were also sleeping most of the Ja, day. jeg har også været sløj. Meanwhile, Sophie sat and like... Og så har hun også taget de letteste fucking bøger. Ja, 100. Det har jeg Men også. det kan man jo ikke blame hende for. Jo. Man kan bare blame sig selv, for man ikke selv har gjort Nej, men det kan aldrig være min skyld, så... I kan ikke lige få lov til at se bøgerne nu, fordi vi har pakket vores tasker med i bilen. Her er imaginary. Ja. Use your own brain to Du see kan bare sådan sætte dem her. Og det gider jeg ikke at arbejde på. Nej, That's too much. That's too much work. Så er det faktisk en meget god idé. Men jeg havde 3 amuletbøger med, og jeg fik læst dem alle sammen. Det var sådan en amuletbog til hver dag. Jamen, jeg havde jo tænkt over det her. Så havde jeg One med. Den fik jeg læst på første dagen, da de her 2 sov. Den var virkelig god, synes jeg faktisk. Sarah Crosshold. Præcis. Skrevet sådan en versefod, så den også, altså det var en tyk bog, men den var meget hurtigt læst. Og så havde jeg 2'eren i Slammed af Colleen Hoover med, den fik jeg ikke læst. Og så begyndte jeg på Luna Harleys bog, jeg har det fucking fint, men noget sådan 60 sider ind i den, så ikke noget så langt. Så jeg tog også for mange bøger med. Er du også ved at blive snottet? Jeg ved det ikke, jeg føler lidt. Jeg føler, vi alle sammen snottet. Ja, jeg føler alle Men lyder altså- snottet, fordi mit øre de sådan ringer lidt. Men altså, jeg har også sovet siden af hende der, men jeg skal på ferie i morgen, så det håber jeg virkelig ikke. Men du måske også bare luften her. Ja, er koldt. Ja, er altså koldt. jeg tror altså også, jeg fik det af dig. Excuse me. Så du kan ikke få det tilbage. Well, who wants Var det to det? go? Yes, it Ja, was. det er ikke fordi, det var en lang update fra mig. Jeg havde jo sindssygt mange bøger med. Også fordi, at I havde taget bøger med til mig. Ja. Øh, Jeg havde fået For aldrig beskeder. lov til at... jeg havde ikke bekostet det. Men vi aftalte det. Jeg forstår Men- stadig ikke, why we are talking about this. Ja, jeg fik læst, hvad hedder den? Next to You. Fordi den anden hedder Next of Kin, tror jeg, og det er den, jeg ikke har læst endnu. Nej, nu er jeg lige ved at lave noget liste. Next to You af Hannah Bonham Young. Ja, som jeg har læst fra start til slut. Den kunne jeg rigtig godt lide. Jeg gav den 5 stjerner. Den er virkelig cute. Jeg kan virkelig godt lide hendes måde at skrive på. Jeg fik lyst til at læse, eller genlæse Out of My Limb. Jeg fik også lyst til at genlæse Ja. lidt, bare ved at se dig læse den. Ja. Som jeg læste sidste år. Rigtig cute, og jeg glæder mig til at komme hjem og læse hendes 3. bog, som jeg også har, som er den her Next of Kin. Og den handler om 2 personer, som faktisk er med i den her bog, altså hvor de er venner med dem, ikke også? Det hænger lidt sammen. Cute. Og så har jeg bare læst en lille smule på min Kindle i en bog, jeg var i gang med, som jeg ikke kan huske, hvad hedder den? Water Under the Bridge. Ja. Og så har jeg ikke læst nogen af alle de andre 1000 bøger, jeg har med. Dem må jeg læse, når jeg kommer hjem. Du skal jo hjem og hygge dig. Ja. Så det er bare dejligt tungt at have med i toget, så det er jo Ja. dejligt. Ja. Prøv at tænke, hvor meget plads I kunne have haft, hvis I ikke havde taget alle de bøger på. Nej, jeg havde ikke rigtig gjort nogen forskel, tror jeg. Du tror ikke, alle de bøger havde gjort nogen forskel? Nå, men altså, jeg har den samme kuffert med, så selvfølgelig. hvad skulle jeg ellers Det var have bare med? lidt Mere mindre. garn. Helt Altså, Ja, no. What about you, Hannah? ja, what about me? Jeg startede med at lægge min 50 minutters lydbog færdig. Eller den tog længere tid, ikke? Men jeg manglede 50 minutter. It was good. 5 Survive og Holly Jackson.
Hvad har jeg så lavet? Nå ja, så har jeg lyttet, jeg har læst. Cirka 160 sider, måske mere af Throne of Glass. It's very good. Okay, vildt nok. It's good to be back. Ja, det var meget indhent. Altså, jeg kan ikke huske, hvor meget jeg har læst, men jeg ved, at jeg snart rammer 200, så måske har jeg læst 180. Ja. Who knows? Den ligger ude i bilen. Og så har jeg i går, da jeg lavede aftensmad, lyttet cirka 15-17% af Bride. And it's so good. Forgår der. Og det er din første Annie Hazelwood-bog, er det ikke? Nej, Hun begyndte jo på... Jeg har læst cirka halvdelen af The Love Hypothesis på dansk, som jeg har været i gang med siden der var et døgn med bøger i efteråret 2022. Så er du ikke i gang med den mere. Ja, mit bogmærke er stadig i. Så er du ikke i gang med den mere. Jeg føler stadig, ikke kan huske, hvad der sker. Men it's very good so far. Jeg har været nødt til at låne Sofias høretelefoner for at lytte til den, så jeg kommer nok ikke til at lytte til den, før vi kommer hjem, fordi jeg glemte mine egne høretelefoner. I feel naked. Very sad. Yeah, very sad. Men Too bad, so sad. that was the update. En bog læst færdig. I hvert fald en tredjedel inden for Throne of Glass, er du ikke? Jeg vil sige, til sammen har jeg læst en hel bog. Ja. Fordelt på de forskellige ting, jeg har læst. Ja. Og du har læst en hel bog. En bog. Ja. Ud af 8. Men tænk lige, hvor godt det var, du havde alle dem med, så du kunne vælge den rigtige. Præcis. Jeg fik læst min tray. Der blev lige meget kraner, og så var det My tray books. jeg fik læst mine 3 graphic novels og begyndt på... Nej, og one. Så 4. Men, ja. But they are... 3 graphic novel og one. Ja, one. Ja. Jeg tror også, jeg skal genlæse one. Ja, den er ret fin. Den er også hurtigt læst. It's very motivating. Det er en god døgn med bøgerbog. Det er det. Det er virkelig god døgn med bøgerbog, ja. But that was the update. So that was a very Thanks for watching. hyggelig tur in the summer house. It was. Jeg føler, at hele den her video er expectations versus reality. Jeg tror også, den på en måde meget kort. Luca, jeg savner hende. Ja, Luca, hun er ikke i sommerhuset med os mere. Vi var i Knudborg i går, som jeg også filmede på 2 dage, så det har jeg også. Og der vil hun blive spist. Også det, så vi er overgået til min mor ikke. Ikke ved det her med, altså. Ja. But, det kan vi godt få lov til at I might have to wait. I'll never give comment down from I guess it's timing and the other half's luck. Wherever you are, whenever it's right, you'll come over and into my life. And I know that we can be so amazing. And baby, your love is gonna change me. And now I can see every possibility.